I dag har vi fået en hovedløs hest, som vi skal have flyttet herop. Jeg har hørt, at den var omkring 800 kilo, men nu ser vi lige, om vi ikke lige kan klare at få den op ad trappen. Og det skal vi så gøre ret mange gange. Det er et stort arbejde. Hure er taget af, fordi ellers kunne hesten simpelthen ikke komme ud af den placering på universitetet, og den kunne rent praktiske årsager heller ikke komme ind hos os. Sådan en skulptur her laver man som oftest, sådan så hovedet kan afmonteres, fordi det er svært at komme omkring med så stor en hest, hvis hovedet ikke kan komme ind. Gips er ikke fleksibelt. Det vil sige, at hvis der sker noget, så kommer der et brud. Og på den måde så var det lidt spændende at skulle ud og ligesom at skulle flytte på skulpturen og ikke helt vide sådan helt præcis, hvad der ville ske af ting og sager i de her eksisterende revner. Som skulpturkonservator er det spændende at komme tæt på en kunstnerskulptur på den her måde, hvor man kan se, hvordan hun har arbejdet. Det synes jeg er så fascinerende. Skissen, vi har med her, er et absolut hovedstykke på udstillingen. Det har ikke været udstillet tidligere. Det har været udstillet på en mindeudstilling, og ellers har man stort set glemt, at det eksisterer. Det er umådeligt smukt udført. Det har meget høj kunstnerisk kvalitet, og hun har taget enormt mange kampe undervejs. Det er dyrt at lave, og det har været på det tidspunkt et meget maskulint domineret arbejdsfelt. Hun er ikke bare den første kvinde i verden, der laver en rytterstatue. Det er også den største opgave, der overhovedet bliver udført i den periode, hun selv lever. Så det er en kæmpe monumental bedrift.